Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersø i Skanderborg. Jeg står her med et rejsestrygejern. Det er Olicio M3 Pro. Et vaks lille strygejern. Rejse selvfølgelig, hvis du skal have det med på farten, men også en super god ven at have tæt ved siden af din symaskine. Det smarte er, at den er leveret med sådan en lille sål, så den kan hænge på væggen, for eksempel som opbevaring. Den kan simpelthen bæres i denne her sål. Og den sål bliver så samtidig også brugt, når vi vender den om, som underplade for selve strygejernet, også når det er varmt. Strygejernet tænder og slukker man her, så når den er rød her, så er strygejernet ikke tændt. Når vi tænder, så tænder vi for varmemulighederne. Tre forskellige varme sektioner, der går fra syntetisk over i uld og op i bomuld. Når vi er heroppe i bomuld, så har den også dampfunktion. Og nu kan vi se, at den pulserer her i ringen. Og det er simpelthen, fordi den er ved at varme op. Vandet fyldes i vandtanken her. Man kan kigge ind og se, hvor meget vand man har i. Og man løfter lige op. Og så holder man simpelthen strygejernet ind under vandhanen. Selvfølgelig skal stikket ikke være i. Der må ikke være strøm på. Men vandet direkte ned i tanken her. Og direkte fra vandhanen. Og nu er den stoppet med at pulsere her, det vil sige, at den er klar til at dampe. Den har to dampområder, et i bunden og et i toppen. Og jeg kan altså bruge dem forskelligt af hinanden. Når jeg trykker på knappen herover, så kommer dampen ud i toppen. Så kommer dampen simpelthen ud her fra starten af spidsen. Eller hvis jeg trykker her, så kommer dampen ud i bunden. Så det er sådan lidt afhængigt af, hvor jeg er henne på mit projekt, hvor jeg vil have dampen skal komme ud af strygejernet. Samtidig med, når vi stryger, så har vi altså også en smart funktion i, der er en lille lampe, der lyser ned. Især når vi skal stryge i mørke stoffer, så har vi altså et godt direkte lys ned på, hvor vi skal stryge. Men lyset er også med til at indikere, at strygejernet er aktivt. Så når jeg sætter det op på højkant, så går lyset ud, og efter 3 minutter slukker strygejernet, hvis det er inaktivt. Hvis jeg placerer det på min fod her, så er lyset tændt, og her vil det stå tændt i 10 minutter, inden det slukker. Så der er nogle gode sikkerhedsforanstaltninger også i strygejernet. Men et super lækkert grif, og det har altså en ydeevne, der svarer til et almindeligt strygejern, både i dampfunktion og også denne her gode tip, som hvis vi sådan skal ind over her, så kan vi komme godt ind under fine kanter og lommer, og strygerne fylder heller ikke så meget, hvis man skal ind og stryge noget i bunden af en taske for eksempel. Vaks, strygejern, og med nogle gode faciliteter her med en strygemåtte, der følger med. Så det er super dejligt at have med på rejsen, eller at have ved siden af symaskinen. Rigtig god fornøjelse.